Og velkommen til denne måneds goodiebox, så er det blevet tid til en goodiebox-video. Og denne måneds goodiebox ser sådan her ud i indpakning, og den er igen sort mat, hvilket jeg har håbet på, at det vil være farve, nu hvor det er juni måned. Og denne måneds tema, finder det lige til jer. Lige fik det lige ned døren i går. Den ligger lige helt ned. Det, så ligger den helt i bunden, så jeg sidder på det. Det er Festival Chic. Festival Chic. Hvis man går til festivaler, hvilket mange gør på den her tidspunkt i året, så er der det til dem. Jeg vil sige, at jeg er okay tilfreds med den her goodiebox måned. Men altså det, jeg er rigtig, rigtig tilfreds ved den her goodiebox måned, er, at tingene er i small, ikke full size, og det kan jeg godt lide, for det skal man have det med overalt. Yes. Det første, der er med i den her goodiebox måned, er en Lis Steffel Onigel Deer Shampoo. Det er shampoo. Det er sådan det her. Festivalet gør en sig umiddel og hårvask. Det er en... jeg troede faktisk, det var en deo. Faktisk, da jeg så den første gang, så troede jeg faktisk, det var en deo. Men der står her, at festivalet begrænses ofte muligheden for at vaske hår, og det der med grædder er ingen undskyldning for fedtet hår. Det er i hvert fald sådan en, der gør sådan, at dit hår ikke er fedtet. Og at man kan have den med overalt. Nå, jeg troede, det var en deo, så jeg skal lige komme over det. Ser sådan her ud. Og den koster 50 millimeter, eller milliliter, for det som jeg plejer til at sige, jeg kan aldrig finde ud af det, koster 39 kroner, og 150 milliliter, millimeter, eller milliliter, koster 99 kroner. Og det er den, jeg troede, der var en deo, men er så til, så er et hårvask, en mirakel hårvask. Så den gør sådan, at du ikke har fedtet hår. Nå. Yes, yes, så det er ikke deo, jeg spiller. Det næste er Sosan Concealer Cute. Er den her, som ser sådan her ud. Nu kan jeg lige prøve lige at se, hvilken farve det er, der er med i concealeren. Jeg ved ikke lige, om den fokuserer lige nu. Det er en concealer med fire forskellige farver. Jeg har faktisk begyndt at bruge concealer. Og det er skide godt, fordi at man, concealer kan altid komme ind og friske en op og lysne op. Der er, ja, som sagt, fire forskellige. Og lange nætter er masser af dance. Og ja, I ved, hvad concealer er til. Susan Skin Care Color Puff eller andet. Jeg vil sige, farverne er faktisk okay, fordi at det er nogle, jeg godt kan bruge. Jeg vil sige, at, nu har jeg også hørt det her mærke for anden gang i goodiebox-tiden. Eller, når vi har fået goodiebox, jeg har også fået nejlak herfra før. Og jeg synes, at hendes produkter er skide gode. Og full size koster 180 kroner, sådan en concealer. Og jeg vil sige, at indpakningen er skide lækker. Den var faktisk med i sådan en pakken, så sådan her ud. Og jeg synes, den er ret god at have, fordi at man kan have den med overalt, så den er jeg faktisk rigtig glad for. Ink by Dennis, Ink by Dennis Knudsen Eye Shadow Pimper. Det er sådan en her eye pimper fra Dennis Knudsen, og det er jo sådan en, der gør sådan, at at den holder ens øjenskygge længere, og det jeg bruger jo til gengæld ikke øjenskygge. Ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om den fokuserer. Jeg prøver til gengæld ikke øjenskygge. Men jeg ved ikke, om man kan bruge den til at måske dække den på næsen eller under øjnene eller et eller andet, til at måske friske op. Men det er... Jeg har aldrig prøvet nogle af hans produkter, men jeg har hørt, at de er skide gode. Og ja, at ja, det er Dennis Knudsens. Den koster full size, koster den 130 kroner. Og det næste er Masato Milano Shine Flex Graffiti Top Coat. Det må være Shine, ved at
This is... Det er... Negle. Det må jo være det her, tror jeg. Altså, det må være den her neglelak. Hvad anden der først var... Ja, det er den her. Det er neglelak, der kan et eller andet... Altså, jeg bruger ikke... altså, nu får jeg forladet min negle. Men jeg synes, den her farve er måske lige lovligt for pimpet til mig. Den er jeg... Altså, jeg har prøvet... Jeg har ikke prøvet den, men jeg fik en veninde til at lige fik, få neglen... Eller få den på min negle, og den fik sådan en mattet farve, vil jeg sige. Altså, en flot farve, men det er ikke lige mig. Den er lidt dyr. Nej, den er ikke dyr. Den koster... Pris for full size koster 49 kroner. Men jeg ved ikke, om det er dyrt for neglelak. Nu køber jeg ikke neglelak, nu får jeg lavet min neglelak. Men jeg vil sige, at den er luksuriøs, og den ser godt ud. Men det er ikke en, jeg vil gå med. Det næste er Depan Nail Polish Pads. Det er sådan en her fra Depan. Det mærke kender jeg nok godt. Det er sådan en svensk mærke. Og den her er en neglelakfjerner, man kan have med overalt. Og det synes jeg, der er skide lækkert. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Og der er 32 servietter picks i den her. Og den koster, full size koster den 25 kroner. Det er faktisk rigtig billigt. Og det kender jeg nok til. Det er sådan en neglelakfjerner, man kan have med overalt. Super god idé. Og en ting, jeg er rigtig glad for dig med den her goodie box, er Nivea Race Bay Rose Lip Butter. Det ser sådan her ud fra Nivea. Det har jeg set. Jeg har faktisk set dem rigtig mange gange på reklamer og overalt faktisk. Den dufter skide godt. Jeg har bare ikke haft tid til at købe den, men heldigvis har goodie box sørget for det. Jeg har glædet mig til at prøve den, og jeg vil sige, at den er rigtig god. Den dufter godt. Mm. Den dufter skide godt, og full size koster den 29,95 kroner. Og den giver flotte læber, jeg har den ikke på lige nu. Men jeg elsker sådan nogle lean butter. Og det sidste er noget, jeg har hørt rigtig, rigtig mange gange, og ikke har fået prøvet. Det er Jobba rensningsskubmaske. Det er sådan en prøve, jeg har fået med. Det passer faktisk ikke, for jeg har faktisk prøvet den her mærke før. Og det er faktisk godt. Det var bare en maske. Tror nok, det var. Ja, det var en maske. Og 100 milliliter. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. I må bare rette mig på det. Koster 198 kroner. Altså, jeg ved ikke. Den her er... Den her er cirka 4,5 milliliter. Eller millimeter. Og jeg vil sige, at jeg synes, den lyder lidt dyr i forhold til det. Men den må jo være rigtig, rigtig god. Den, jeg prøvede, var i hvert fald rigtig god. Så det var den måneds goodiebox, som er festival check, og hvis du gerne vil bestille goodiebox, linker jeg deres hjemmeside under den her video og indlægget og hvordan det får os. Og jeg elsker stadig goodiebox, selvom det ikke var den bedste måned, jeg har fået noget derfra. Jeg vil sige, det er dejligt med nogle små ting, og man kan have det med overalt, men det er ikke lige de ting, jeg sådan havde håbet på. Men man kan ikke altid gøre alle glade, og jeg er sikker på, at det har gjort andre mennesker glade. Så det var månedens goodiebox, og vi ses til næste goodiebox måned video. Hej!